Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag så skal vi nakke en video for Morten, og jeg er basically den nye Mr. Beast, hvis vi cutter den ned helt i par. Ja, hvad skal vi i dag? Jeg kan ikke høre dig. Hvad? Okay, Leila, hun får lov til at flække mine penge. Skal jeg sidde her? Ser det mærkeligt ud? Virkelig mærkeligt ud. Mark! Hallo. Vi har lige byttet om. Hvis I ikke har set alle morgens videoer, som jeg er i gang med at nakke lige nu, så er det, at Leila får stillet en masse spørgsmål, udfordringer og test. Og hvis hun svarer rigtigt, så får hun et beløb af nogle penge. Mhm. Og jeg fortalte Leila, hun får 2.000 kroner og kunne vinde. Hvis jeg svarer alle spørgsmålene rigtigt, får jeg 2.000 kroner. Men søde honningkageblomst. Stop! Jeg vil have mine penge. Hvad du ikke ved er, at vi opper det beløb til 5.000. Hvad? Laver du joke? Nej. Ej, skat. Oh my god. Du bliver stillet 10 spørgsmål, og hvert spørgsmål er 500 kroner værd. Det giver 5.000. Ja, det gør det. Hvad? Jeg bliver tisse i bukserne. Lejle, honning, kage, blomster. Nej, du giver mig dårlig mave. Så. Her stod vi og lavede en TikTok. Det var din første TikTok, der gik viralt, fordi at jeg var med i den. Den gik viralt og fik 1,1 millioner visninger, og den fik 52.000 likes. Min TikTok. Nu vil jeg gerne lige have, at du ser den TikTok. Ja. Det var en meget god video, ikke? Hvem sad i baggrunden? Mini. I'm fucking Mr. Beast. Du er ikke Mr. Beast. Jo, nu er jeg. Nej. Den første video, jeg nogensinde lavede med dig, den hed Min Kæreste. Men ved du, hvad nummer 2 video, jeg lavede med dig, hed? Ja. Hvad? Det er den med pant. Nej, for jeg tror, du snyder mig, Max. Nej, fordi hvorfor skulle vi lave en pansamling først før? Kan nu slapper du lige af et øjeblik. Hvad fik ret? Leila har umiddelbart ret. Lad være. Okay, Leila. Mhm. Hvad er kvadrat 103? Ej, lad være. Slap nu af. Vi har alle set den video med dig, som du lavede helt selv. Hvor du prank mig med, at du var gravid, ikke? Mhm. Du skal nu lade som om, at du har startet en video for dig selv i skjul, imens jeg er på toilet. I denne fiktive video, så skal du prank mig med, at du blev kørt ned af en lastbil, og du ligger i koma på hospitalet. Huh? Det tricky her er, at du så skal hente Naja og få hende til at sige, at hun er med på ideen. Nå, ja, det kan jeg da godt. At du blev kørt ned af en lastbil og ligger i koma. Ja. Det er da ikke sådan, man laver sjov med. Psykopat. Men det er sandt. Du får telefonen sige, at jeg er på toilet, og jeg ved ikke noget. Nej, kom lige herud. Jeg skal ikke filmes nu. Kom lige. Jeg kan på toilet, ja. Du skal lige være med på, at jeg ikke er med. Og jeg ligger i koma. Bare være med til at prænge ham. Skal jeg ringe til ham? Ja. Er du med på at lave det? Ja. Okay. Cool. Hvad tror du, svaret er? Giv mig den. Her på væggen hænger der 2 fotografier, og de er indirekte blevet vist i 1000 videoer cirka rundt omkring i, på YouTube. Ved du, hvor de er taget hen? Ja. Berlin og Ungarn. Kultur. Er det rigtigt? Ja. Okay, hvorfor siger du så ikke noget? Fordi du er dum at høre på. Er du klar? Ja. Det var godt, så får mig til at grine. Hvad? Hvad laver du? Nej, det er ikke sjovt, det der! Hvad? Jeg er da ligeglad. Ej, stop. Altså, what? Hun begynder at give mig old for noget muligt. Det er fordi, han synes, det kilder i numsen. At få en old for det. Jeg synes simpelthen, det kilder i numsen. Det kan jeg sådan godt lidt lide. Strålende går det for dig, må man sige. Du er en top-elev. Jeg er top-elev for dig. Det må du blive lidt svag.
Hvad? Gjorde du den for du... Bare stop. Ja. Hvor mange videoer har du været med i, ja, i det hele? Du får 3 forsvarmuligheder. 33, 51, 46. 33, tror jeg. Pis. Var det rigtigt? For dig, for det er 46. Ej. Her får du et stykke papir og en kuglepen. Her får du lige et bælt til øjnene, vil jeg mærke. Der var en gang, hvor Morten han hævde mig med i sådan en her lorte video. Mm-hmm. Ved du, hvad han sagde til mig? Nej. Det kan jeg ikke helt huske. Men ideen var, at jeg skulle tegne noget med bind for øjnene, og så skulle Naja gætte, hvad det var. Okay. Mm. Og hvis hun gætter rigtigt, så får hun... Okay. Du skal tegne en hest. Det er mistænkeligt godt, det du tegner. Hvad er det? Er det bølger? Krass. Ej, det er virkelig godt. Det er virkelig godt. Naja, hvilke dyr er det, der er tegnet på den tegning, der er, tror du? En hest. Så er vi lige ude på toilettet. Mega random location. Siden du er så klog, Leila. Åbenbart. Hvad er det 7 verdenshjørner? Det hedder det ikke. Ja, slap af. Det er første gang, jeg leger Mr. Beast. Can you be quiet, please? Yes. Thank you. Hvad hedder de 7 verdensdele? Siden du er så klog. Og vent, jeg kan. Du får 100 kroner per rigtig svar. Afrika. Ja. Australien. Nej. Rusland. Nej. Nordamerika. Mhm. Sydamerika. Ja. Nordkorea. Tyskland. Nej. Asia, Afrika, Nord. Jeg vidste faktisk godt. Så klar igen. Da jeg var mindre, så fik jeg rigtig tit at vide, at jeg ligner min bror Dennis. Står du og spiser min slik, kammerat? Nej, så må jeg godt få en af dem. En af dem? Ej, hallo? Det er mit slik. Da jeg var lille, der fik jeg tit at vide, at jeg ligner Dennis. Så her har du 2 billeder, og du skal nu kan forske på, hvem der er hvem. Det her, det ligner Dennis. Er det fordi, jeg har slet på? Det her, det er dig. Det her, det er Dennis. Det er rigtigt. Ja, det der, det er dig. Det der, det er Dennis. Jamen, jeg ved ikke. Hvad? Hvorfor er det, du ikke bliver glad for, at jeg kender min dreng? Fordi at jeg skal af med 500 kroner, hver gang du kender din dreng. Ja, jeg ligner mere end nu. Og det skal du altså ikke sige, fordi Dennis han er 10 år, der er mig. Jeg bliver træt af at tjene så mange penge. Det er godt med dig. Hvor mange følgere har jeg på YouTube og Instagram? 130 på Instagram. Jeg har 170 på YouTube og 140 på Instagram. Nej, hvad? Ja, det er... Nej, fuck. Au! Au! Jo! Nej! Jo! Det var forkert. Nej. Honningblomst. Så stop. Nå, Leila, 3800, det er godt nok noget af det mest. Nej, vi kom op til 4200. Hvad? Okay, Leila, så du har valgt en parfume som det første. Det er noget, jeg har elsket mig 100 år. Den her parfume her? Ja. Tak for din bestilling. Nå, skat, tak. Ja. Nummer 2 ting, det bliver en short trenchcoat for Gina Tricot. Hvad siger du? Gina Tricot. 480 kroner. Thank you for your purchase. Yay! Det er også noget tøj, Max. Oh my god. Bare den? Ja. Så køber du den. Endnu en trøje. Udsolgt. Ej. Det er ikke sjovt. Ej, au. Sådan kunne du godt bruge. Mig? Ja. Tak fordi at du gider at bruge dine penge på mig. Det køber jeg da lige. Gør jeg ikke det? Bare gør jeg ikke. Tak for det køb. Nå, Leila, nu vi rykker over til nogle dyre varer. Hvad har du sat i kurven her? Guldarmbånd, fordi jeg har ikke nogen. 2 guldøreringe, der passer sammen. Guldring, det er altid noget, jeg ønsker mig. Så det er jo godt, jeg havde muligheden for at gøre det nu. Så, nå, tak skat. Du har virkelig været gavmild. Det var da godt, det ikke var 5.000, jeg vandt. Meget. Gå ind og subscribe. Vi rammer snart 200.000. Jeg skal.